endnu en gang. Hjertelig tillykke. Tusind tak. Og først et diplom. Ej, hvor er det fint. Den er til at se på. Den holder. Ja, den holder. Og, den og så er der et... Ej, altså, jamen, I er jo ikke rigtig kloge. Så med prisen følger der 10.000 kroner. Tak for den store indsats, Jette. Tak skal du have. Tusind tak skal I have. Jeg er så ked af, at jeg ikke kan være til stede selv i dag. Jeg ville så gerne have takket jer alle sammen direkte for den meget, meget fornemme anerkendelse, som I giver mig med denne her fine nye pris til eksterne mennesker. Museer fortæller jo historie, og Jagtens Museum var ingenting uden jer. Så jeg ville også rigtig gerne have været til stede, så jeg kunne have takket jer direkte for 3 årtiers fantastisk samarbejde. Jeg har altid følt mig utrolig velkommen på jeres årsmøder. Allerede dengang, der var 3 af slagsen, og jeg nu turnerede imellem dem. Og nu her, hvor I har lagt kræfterne sammen i et fælles jægerforbund. Jeg har altid følt mig så velkommen. Og det er jer, der har skabt museet, synes jeg. Vi har efterlyst det mest mærkelige ting. Gamle jagtbukser, billeder af hjorten ved den stille skovsø, og skydebramme og trofæer og våben og alt muligt. Og hver gang vi har gjort det, så har I reageret ved at ringe eller skrive eller sende ting til os. Og I har også på eget initiativ henvendt jer til museet, når I mente, der var noget, der var værd at gemme på, og som vi skulle tage vare på. Når vi har lavet undersøgelser af et eller andet, f.eks. herregårdsjagtens historie eller kvinder og jagt, jamen så har I åbnet jeres inderste for os og åbnet jeres gemmer for os. Så det er jer, der har skabt museet. I har også hjulpet museet direkte med at formidle jagten, og der er det jo mest de lokale jagtforeninger i museets nærområde, der har stillet op. Allerede tilbage i 80'erne, så var I her og brækkede kronhjort op, og det var helt uhørt på det tidspunkt. I har lavet jagtstier, I har kogt supper, I har lavet skydebaner og sejlet i skydepramme, og I har arbejdet med jagthunde og svejshunde og masser af andre ting. Museets værkstedsdage, museets hundedage, museets jagthundskonkurrencer og Hubertus-koncerterne over i kirken ved siden af var aldrig blevet til noget uden jer. Dengang regeringen besluttede at lukke museet her på Sjælland, der reagerede 10.000 af mennesker ved at protestere. Og det har fortalt os, at museet og vi ikke har arbejdet forgæves. Og det er præcis det samme, jeg føler, at jeres pris til mig i dag gør. Ved at give mig prisen, så giver ikke bare mig selv, men alle museets medarbejdere en fantastisk anerkendelse for det arbejde, vi har gjort på museet. I fortæller os, at museet ikke har arbejdet forgæves. Kan man ønske sig mere? Tusind tak.